endnu et afsnit. Vi tager noget autokinematik for nakken her. Vi skal lave traktioner, hvor her, der kan man, vi har en hånd, der fikserer nedenunder hovedet, og så tager vi rundt om kæben her. Placerer os ordentligt, og så laver vi en traktion, hvor vi trækker hvirvlerne tilbage. Godt. Så gør vi det her for loose pack, hvor vi har en lettere flexion over nakkehvirvlerne. Det gør vi igen. Vi følger Maitlands principper. I kan se et link til videoen heroppe, hvor vi snakker om graderne, grad 1-2, smertelinderne, 3-4, øget range of motion. Så kan vi også gå ud her i en lateral flektion, hvis der er smerter herover, og de bliver mindsket af det. Og så trækker vi, eller laver en traktion i den her retning også. Wicked.